keder mig. Hvad kunne man gøre for at lave det mere spændende? Et velkommen måske. Må jeg lige prøve at ringe til Milla? Hallo, så hvad laver du? Spiller Candy Crush. Okay. Men jeg tænkte på, om du ikke er med til at lave sådan et vælteråd op på skolen. Hvad mener du? Det er sådan, at vi laver sådan små events efter skoletiden for alle HH-elever. Det kunne man da godt. Hvordan vil du gøre det? Vi kan bare lige prøve at gå op og høre rektor, om det ikke er i orden. Jamen det kan vi da godt gøre. Jo, det synes jeg. Ja. Så ses vi i morgen. Det gør vi i hvert fald. Hej. Ja. Hej, Pia. Hej. Mange tak. Hvad kan du gøre det? Det er fordi, at vi vil gerne lave sådan et eventråd. Ja, det hvor vi kommer til at lave sådan nogle små events for HH-elever efter skoletiden. Altså, hvad vil I lave til det? Film aften eller en fodboldturnering. Altså, det lyder som en rigtig god idé, men I vil selv komme til at stå for det meste i hvert fald. Så I vil ikke som skole have altså, noget større med det. Men I kan bruge jeres frikvarter efter skoletid. Planlægge det der og holde møder og så videre. Det vil jeg godt give lov til. Okay, tusind tak. Godt set. Så skal vi bare i gang. Velkommen til Vennerød. Det er da virkelig dejligt at være med. Vi vil gerne arrangere sådan en filmaften. Hvordan man kommer herop efter skole. Og så kommer jeg til en film, og så kan vi også have nogle temaaftener eller temadage, hvor man ser sådan flere film i træk, måske ringe sager. Og så fodboldturneringer mod andre skoler her i kommunen, hvor man så turnerer mod hinanden, og så støtter op om ens skole. Rigtig god idé. Det gør vi. Det er det, vi gør. Velkommen til Filmaften! Welcome to Neverland! I defy you not to dance to this song. You don't get art. Ordinarily, we're the ones asking the questions. Who are you? My name is Jeff. Wrong answer. What's happening there? You might have helped me. You might have learned a new skill that made you more useful and put us on a track toward growth. All right, let's get to work. Everybody ready to say goodbye to our solar system? I'm not here as a witness! What if there was a place, a secret place, where nothing was impossible? A miraculous place. All that life can offer. I am in love with you. And I know that love is just a shout into the void and that oblivion is inevitable. Well, we got this far. Okay. Okay. Tom, are you in here?